Nei. Nei. Vores offer er Theis Jørgensen, 45 år, bor i Helsingør. Jeg synes, jeg kender ham et eller andet sted fra. Vi er nødt til at sige til ham, vi er sammen. Dan Sommerdal, Helsingør Politi. De seneste 2 år har jeg været i gang med at realisere et meget ambitiøst byggeprojekt nede på havnen. Prøv en gang at se igen her. Midt i alt den her kaos er jeg bare så glad for at have dig som ven. Marineprojektet, det indvarsler en tid med store forandringer. Så taber I slaget, og samme aften bliver hovedentreprenøren slået ihjel. Du har købt en fiskekniv, der let kunne være brugt som mordvåben. Jeg tror ikke en skid på dig, Dennis! Flok amatører. Jeg elsker jer. Altså, hvad tænker I på? Hvordan tror du ikke far har det, Laura? En gang til, og så ser du mig aldrig nogensinde igen. Forstår du det, Emil? Hvor er Emil? Hvor er din søn? Jeg er gravid. Så du var den sidste, der så Theis Jørgensen i live? Jeg ved ingenting om Carstens død. Vi tager ham, når han går i land. Og jeg kan virkelig godt forstå, at I to elsker hinanden.